Hej, jeg hedder Maja Nussbaum, og her kommer et par nakkeøvelser til dig, der har spændinger i nakken og godt kunne tænke sig lidt sådan 5 minutters kærlig opmærksomhed til nakken i hverdagen. Rigtig mange af os har en hverdag, hvor vi sidder foran computeren i en eller anden grad. Og når man gør det, så kan nakken meget nemt komme til at komme ind i sådan en her stilling, hvor vi ligesom sidder lidt ude af os selv og over i skærmen. Og det er rigtig hårdt for nakken. Men i dag der skal vi have aflastet den lidt. Jeg sidder på en træningsbold. Du kan vælge at sidde på gulvet, eller du kan sidde på en stol. Så start med at sætte dig godt til rette. Sid, så du har fornemmelsen af, at du sidder på dine sædeknuder. Ikke bag sædeknuderne, men på sædeknuderne. Og sådan med en fornemmelse sådan af at kunne løfte brystbenet en lille bitte smule. Ikke sådan fuldstændig overdrevet, men bare sådan lige løfte, så du har en rank holdning. Luk så øjnene og send din opmærksomhed til nakken. Mærk nakken fra kraniekanten og ned til bagsiden af skuldrene. Mærk forsiden, altså halsen. Fra hagen og ned til nøglebenene eller kravebenene. Og mærk siden af nakken fra ørerne og ned til skuldrene. Åbn øjnene. Få fornemmelsen af, at hovedet det lige sådan balancerer på toppen af rygsøjlen. Du kan eventuelt lige sådan bevæge hovedet lidt fra side til side, for lige at mærke det. Og mærk toppen af hovedet, der rækker mod loftet. Sæt så dine hænder på dine skuldre. Træk hagen en lille bitte smule ind. Og så tag sådan nogle bløde cirkler med albuerne, så du tegner en cirkel med dine albuer. Og få den øverste del af ryggen lidt med i bevægelsen, så du kigger op, når albuerne er op, og kigger ned. Og hvis det er naturligt for dig, kan du tage åndedrættet med, så du trækker vejret ind. Og puster ud, når du er nede. Trækker vejret ind. Og puster ud, når du er nede. Og sidste runde. Bløde bevægelser. Lad dine hænder hvile blødt og afspændt på dine ben. Træk hagen lidt tilbage. Mærk toppen af hovedet, der rækker mod loftet. Og så skal vi have lidt bevægelse for din nakke. Så du forestiller dig, at der er en lille, ligesom en lille blyant på spidsen af din næse. Og med den, der begynder du sådan at tegne små kruseduller i luften foran dig. Så lige nu behøver du ikke at tænke så meget over, hvordan det ser ud. Du kan lukke øjnene, hvis du har lyst. Bløde, afspændte kruseduller og cirkler. Og lad være med at lave større bevægelser og cirkler eller kruseduller, end du synes det er behageligt for din nakke. Så det handler altså ikke om at presse nakken lige nu. Det handler om at lave bløde, afspændte bevægelser, som får din nakkeled bevæget igennem. Og du kan lave kruseduller lidt til den ene side. Igen, ikke presse nakken, men bare hold dig inden for sådan et bevægelsesudslag, som er rart for dig. Og over til den anden side. Og tegne kruseduller med næsen. Små kruseduller. Og du kan komme ind til midten og tegne kruseduller nede.
bløde bevægelser med nakken. Giv slip i kæberne, mens du laver de her bevægelser. Og opad til. Igen slip i kæberne. Og kom ind til midten. Træk hagen lidt ind. Lige mærke nakken, som den er lige nu. Så tager du begge dine hænder og lægger på dit baghoved, så dine tommeltotter er inde under din kraniekant. Det ser sådan her ud. Lige der inde under kraniekanten. Og lige sådan er på de bitte små muskler inde under kraniekanten. Og mens du er her, så kan du lige så godt lige prøve, hvordan det er, hvis du presser dine tommeltotter derind og trækker hagen lidt frem. Så mærk, hvordan nakkemusklerne de spænder. Og prøv at trække tilbage og mærk, hvordan de så slipper og bliver forlænget i stedet for. Prøv at gøre det en gang til. Træk hagen lidt frem og mærk, hvordan musklerne spænder under dine tommeltotter. Og kom tilbage igen. Ja. Lad dine tommeltotter blive her i kraniekanten og træk hagen tilbage. Og begynd at lave sådan nogle bitte små massagecirkler langs din kraniekant. Du kan flytte tommeltotterne lidt længere ud og lidt længere ind, men ikke ind på rygsøjlen. Er det ømt? Det er det hos de fleste. Og mens du laver den her bevægelse eller den her massage af din kraniekant, så tænk på, at selvom du har løftet dine arme lige nu, at du prøver så vidt muligt at give slip i skulderbladene og skuldrene. Bliv ved med at have hagen inde. Det gør ikke noget med de der dobbelthager lige nu. Og træk vejret. Langsomme, bløde bevægelser. Og slip. Ryst lige skuldrene og armene, hænderne en lille smule. Sæt dig godt til rette på halebenene. Kom op med brystet. Lad toppen af hovedet pege mod loftet. Kom ind med hagen. Og mærk nakken og kraniekanten nu. Tag så din hånd og læg den om i nakken. Det er ligesom hvis du griber om sådan en kaninnakke. Så hvis du tager din hånd og lægger om i nakken her. Og så kigger du en lille smule op og klemmer til. Det vil sige, at du lige griber endnu mere fat om kaninnakken. Og så når du kigger ned, så slipper du lidt. Så du kigger op og klemmer. Kigger ned og slipper. Og her kan du bevæge dig længere op og længere ned af nakken, så du kan flytte hånden en lille smule, hver gang du skifter. Og igen, træk vejret. Hvis du bliver træt i den arm, du arbejder med, så skift til den anden. Skab plads i dit ansigt og lad det være blødt. Og tag lige et par klem mere de steder, hvor det var mest rart for dig. Og så slipper du, kommer op, gør nakken lang, trækker hagen ind, mærker toppen af hovedet, der rækker mod loftet, trækker vejret, mærker nakken og halsen og siderne af nakken. Det var, hvad jeg havde til dig i dag.